Vulkanen Tambora. Lavet af Emil, Christina Sina A. og Melinda. Tambora er en 2868 meter høj keglevulkan, som ligger på den østlige indonesiske ø Sumbawa. Før vulkanudbruddet var Tambora godt 4.200 meter høj. Sumbawa er 15.600 kvadratkilometer og har et indbyggertal på 1,33 millioner. Sumbawa ligger på grænsen mellem grønne, frodige skovområder og det mere karrige øer. Vulkanen Tambora er meget bjergrig med frugtbare dale, hvor der både kan dyrkes ris og majs og andre ting. Tambora er ikke en skjoldvulkan, grundet at dens form ikke er skjoldformet. Skjoldvulkaner skabes også ofte ved konstruktive pladegrænser, som heller ikke er tilfældet i det område Tambora er i. Tambora er i dag ikke en keglevulkan, grundet at toppen er sprængt af ved udbruddet i 1815. I en keglevulkan ligger lavaen dybt, og trykstigningen skal være kraftig for at det danner et udbrud. Disse kaldes også stratusvulkaner, fordi de er lavdelte, og stratus betyder lag. Dette grunder i, at udbruddet ville starte med store mængder tefra, som er når lavaen størkner og falder til jorden som en slags sten. Disse slags vulkaner dannes ofte ved destruktive pladegrænser i forbindelse med subduktion. Ved subduktion dannes der magma, og der er et behov for en stor energiladning for at slå hul på vulkanen. Der vil derfor dannes en prop, kaldet et dæklag af størknet magma i toppen af vulkanen, og magmaen vil ikke komme ud. Der vil derfor ske en stor trykstigning, og det vil danne en trykudligning i form af et udbrud, som vil fremstå som en eksplosion. Det var dette, der skete med Tambora, og man vil derfor kunne kalde den en eksplosionsvulkan. Det betyder, at hele bjerget eksploderer og udslynger store mængder af aske og andre faste partikler, blandt andet tefra. Men det er ikke lava, der kommer ud af denne vulkan, grundet at magmaen er størknet. Et kendetegn er også, at konsekvenserne er meget omfattende og kraftige, hvilket det jo også var tilfældet ved Tambora. Det siges, at udbruddet var 10 gange kraftigere end Vesuv, som dækkede hele byen Pompeji. Der vil dannes et caldera. Caldera er en formation, der bliver dannet, når vulkanen synker sammen efter udbrud, som man også i dag kan se på Tambora. da det er en stratovulkan, altså keglevulkan, så har det en andesistisk lava, der kommer fra den pyroklastiske strøm. Der er en lavine af gløder, som er flydende, som forstås som flydende vulkansk materiale, der suser ned ad bjerget med en fart på op til 700 km i timen, og med en temperatur på op til 1000 grader Celsius. Vi kan se på figuren, at andesit har en temperatur mellem 900 og 1100 grader, og har et svovldioxidindhold mellem 52 til 62%. Og den har et relativt lavt gasindhold, hvilket medfører, at den er mere tyndflydende. Tambora har høj teframængde, som er mellem 10 til 100 millioner per 1000 kvadratkubikmeter, som vil sige, det materiale, der bliver skudt op i luften, bliver til sten, og det er det, som gør det farligt. Udbruddet er af to dele. Den ene del er det vulkanske materiale, som er farligt, da det kommer med høj fart og har en høj temperatur. Det er blandt andet det, som smadrede byerne Pompeji og Herculaneum ved vulkanen Etna. Den anden del er asken, som blander sig med luften i atmosfæren. Dette kan forårsage klimaændringer. Da den eksploderede, var dens lavatype rhyolitisk, der betyder, at den havde et højt svovldioxidindhold. Dens gasindhold var ekstremt høj, og dens temperatur var mellem 700 og 850 grader inde i vulkanen. Og det betød, at den havde et højt viskositetsniveau, hvilket betyder, at det var tykt og sejtflydende. Temperaturen var relativt lav, da der var meget lava inde i magmakammeret, og varmen var dermed fordelt. I dag er den i en opbygningsfase til en eksplosionsvulkan, og den springer igen på et eller andet tidspunkt, men man ved ikke præcist hvornår.
Man troede i 2011, at den var tæt på at gå i udbrud, da vandet fra krateret begyndte at dampe, og den havde afgivet små jordskælv. Dette vil være i VII-kategorien 3, hvor den lå på 7 før. Men dette skete så ikke. Indonesien ligger i Asien, og i Asien er der både det største og det yngste af jordens kontinenter. Størstedelen af det asiatiske kontinent indgår sammen med Europa i den eurasiske plade, og Indonesien tilhører den indo-australske plade. Asien har længst mod nord en mere end 19.000 til 35.000 millioner år gammel prækambrisk kontinentplade, der hedder Angara. Over 3/4 af jordskorpen i resten af det asiatiske fastland er blevet tilføjet i løbet af de sidste 700 millioner år, ved at unge og gamle skorpeområder er blevet forenet med Angara i tilvækstbælterne. Indonesien er skabt i en sammenstødszone, hvor to oceanplader støder sammen i en destruktiv pladerand. Den indo-australske plade bevæger sig mod nord sammen med den eurasiske plade. Ved sammenstødet dykker den indo-australske plade ned i kappen og smeltes gradvist. Når pladerne glider imod hinanden, smeltes en del af bjergarterne, og denne smelte trænger op til skorpens overflade og danner vulkaner. Dette kaldes en subduktionsproces. Vulkanernes udbrudsmaterialer har således gennem årtusinder skabt de øer indonesierne lever på. På dette billede vises alle de øer, der ligger ved Indonesien, og alle disse øer er opstået, fordi der er en destruktiv pladerand. I april 1815 gik vulkanen Tambora i udbrud, og vulkantoppen sprængtes væk, og den store kaldera opstod. Udbruddet har været så kraftigt, at selve bragene har kunnet høres 1750 km væk fra vulkanen. Pimpstenene, lapilli, som er småsten, og blokke på 15 cm blev skudt op til 40 km væk fra vulkanen. Der er tale om en udslyngning af 150 til 180 kubikkilometer aske og pimpsten. Dette havde store konsekvenser for hele verden. Først og fremmest blev ca. 100.000 mennesker dræbt ved selve udbruddet, men ca. 44.000 døde senere af effekterne udbruddet havde på øen Sumbawa, samt 38.000 på Lombok, som er en nærliggende ø. De senere dødsfald skyldes f.eks. hungersnød, da det meget befrugtede område fik ødelagt alle afgrøderne ved eksplosionen. Året efter døde der ca. 65 til 70.000 i Irland på grund af en tyfusepidemi, som skyldtes de klimaændringer udbruddet forårsag. Dette skyldtes, at de store mængder af svovldioxid samt aske, der blev skudt i vejret, endte med at sprede sig over hele jorden, og dette udgjorde, at temperaturen faldt. Denne konsekvens var skyld i, at man kalder året 1816 for året uden sommer i store dele af verden. Man oplevede blandt andet, at det sneede hele sommeren i USA og Europa, og der er tale om, at der lå en halv meter sne i Amerika. Den 5. april 1815 i Jakarta på Java hørte man et brag fra havet. Man sendte skibe ud for at undersøge det, da man troede, at det var andre skibe i kamp. Det samme gjorde man ved Sulawesi, men man fandt intet, hvilket er grundet i, at det kom over 300 km derfra, nemlig fra Tambora. Den 6. april begyndte lysaske at drysse over Jakarta, og man vidste nu, at det var en vulkan. Asken blev ved med at falde, men først den 10. april begyndte store rystelser på Java, som ligger ca. 500 km fra vulkanen. Den 12. april var dagen mørk. Først kl. 10 om formiddagen begyndte man at kunne se lys. Grunden til dette mørke er fordi, at vulkanen udspyder aerosoler, som er luftbårne submikrone partikler, som f.eks. kan være sod, smådråber eller støvpartikler. Tambora var på dette tidspunkt dækket af et tykt lag helt mørkt aske. Tambora rumlede i 3 måneder. Tambora var det største udbrud, Indonesien har oplevet.